venner, og velkommen tilbage til denne uges Paddle-Paddle-Vlog. Det er tirsdag i dag, det er onsdag morgen, og i morgen der skal vi spille mod Paddleboxen ned i boksen. Og vi har nogle fede spillere med, der er blandt andet lige kommet en ind i hallen, som vi lige skal møde. Så følg med. Nå, jeg kan se, at de inde på det her spil, det er Pablo. Ja, han sagt, hans kammerat Ruben fra Spanien. Ruben. Og så er det Lilleøre og Lasse Paddle. Hallo. Wow. Ej. På lidt ting går der, han ligner faktisk lidt stuper. Han ligner faktisk meget stuper. Så, Pablo. Ja. Hello, boys. He kind of looks like you. Yeah, more or less, like a skinny and the rulos. We were just talking yesterday about like the game style here in Denmark and this stuff, and I was like, I think it's just perfect for you, right? This kind of game style is fixing you. Amazing. Perfect. He's super fast. Yeah. He is the kind of really good defense. Not much power, but he's very clever and working very good the points. It's gonna be fun. It's gonna be good. Nice. Hola, ¿qué tal? Ruben. Sangil. Okay, så jeg kan i hvert fald fortælle, at drengene de ser rimelig varme ud. De kører træning nu her, klokken den er 10. De kører træning fra 10 til 12. Og så i morgen, der smutter vi en tur til Odense mod Paddleboxen. Det bliver rimelig fedt. Så jeg tror bare, vi ses i morgen. Og... Nå, sådan der. Der har vi ham. Chefen. Lasse Paddle. Kan vi se ham? Ej. Goddag, ven. Det er frisk. Ja da, er du? Jeg har aldrig haft det bedre. Ej. Hvor skal du hen? Jeg skal faktisk den her vej, skal jeg ikke det? Jo. Oh. Okay, sej, Misen. Må du tage den her. Han lyder ikke for god nu. Det er god det. Ja. Er vi klar? Er vi stadig syg? Nej. Nå. Ah, nej. Hvad er det? Det har været. Jeg sagde, at vi havde noget til at hjælpe din dag. Ja, hvad så? Nå! Ej, så bliver det ikke bedre, hva'? Det er jo simpelthen lykke. Tak for den. Ej, nej. Hold da op. Jamen, så kan man da ikke undgå at blive rask. Hva? Det, når vi er i Spanien, så er det første Las Paddle, han skal have. Vi rutas. Og det er omkring 24 om dagen, han drikker af dem. Ja, passer mig godt. Og så gerne med de store. Ja. Han mærker jo nok godt drikke en 30-40 stykke af. Så det er lige sådan til kampen i dag. Så skal nok blive godt. Så følg med. Det er simpelthen det bedste epo. Ja. Vi er frutas. Hvis de nu bare gider at lave et samarbejde. Men det gider de ikke. Det kan være efter det. Ja, måske. Okay. Klasse overraskelse. Det bliver ikke bedre. Nej. Jeg skulle lige sige, at I må gerne smage, men det må I faktisk ikke. Nej, det må. You have space for one more bag, or...? No. Hello? It's gonna be difficult, one more bag. Little car here. Yeah. Yo. How are you? Good, man. And you? Hello, my friend. Hello. Nice water, nice. Jamen, så Kim Poulsen. Mange sådan rigtig gode, sådan et rigtig godt... jeg ved ikke, hvad hedder dansk. Slagord. Vi mangler nogle fans, der kan stå. Ja, det gør vi faktisk. Ja, jeg kan jo, det kan være det mig i dag. PP Ultras. Jeg skal nok gøre alt, hvad jeg kan. PP Ultras. PP Ultra, det lyder vanvittigt. Ja, vil du ikke starte en klub, der hedder PP Ultra? Jeg skal nok starte for. Det lyder som noget, man skal betale for at være med i det der. Ja, det synes jeg også, man skal. Det lyder som noget, der bliver lukket ned. Sejr, status. Hvad er klokken? Hvor er vi? Hvad sker der? Der er ikke nogen fucking status. Der er ikke nogen status? Jeg er i paddleboxen. Ja? Vi skal nok jæg. Ude i det. 2 sekunder. Hvor er det, vi har her? Hej, Jakob. Sangil. Goddag. Vi er på vej indenfor paddleboxen. Ja. Inden lige at mærke stemningen. Mm. Lige at... Følge vandet. Få spillerne i humør. Okay. Hjælp med det, der nu kan hjælpes med. Og så... vi skal have noget pizza. Vi skal have noget pizza. Ja. Og så sørge for, at sejren den kommer i land. Ja. Vamor. Der lægger det navn. Og så god stemning ude på lægterne der. Nemlig. Vi har startet en bevægelse, der hedder PP Ultras. Hvor mange har I samlet? Og den får boksen 6-8 stykker. Ja, men det den kan mærkes. Paddleboksen smag på i dag. Det er PP Ultras. Det er PP Ultras.
plads i bilen? Jo. Jeg kommer snart op. Øj. Goddag. Goddag. Goddag, Mr. Sjæl. Øj, goddag. Velkommen. Jeg synes, at jeg siger velkommen til, men det er mig, det er mig der er velkommen her. Det er dig, der er velkommen. Ja? Nej, det er du heller ikke. Nej, det er jeg heller ikke. Nej, okay, det er jeg ked af. Du er altid. Du er altid. Hvad sker der herinde? Ramos. Jo. PP Lounge. Det er flot, det der. Wow. All the way. All the way. Hold kæft for hygge. Det er meget godt. Det er only for player. Åh. Lad os slå ryt. Hvad er det der? Hej. Goddag. Goddag. Oi, oi, oi. Ej. El jefe. Hola, ¿qué tal? Jo. To Copenhagen. Altså, Kim. Er vi klar i dag? Ja, det synes jeg. Lidt presset, ikke? En sjov dag. Du er heldigvis ikke så langt, som du plejer. Nej, det er rigtig nok. Men det var så bare med at prøve op på deres baner. Ja, det er selvfølgelig ikke nok. Alt det der. Ja. Men nej, det har været hyggeligt. Vi glæder os ikke. Ja. Så. Og hvor mange kameraer har du alt til de tre baner? Jeg har 9. 9 kameraer? Ja, så der kommer 5-6 stykker på den her. Og så kan de jo komme ind bag banerne. Det er rigtigt. Men det bliver listet sådan lidt dernede af. Så jeg forsøger at dække alle banerne så godt som muligt. Nå, fedt. Med scoreboard og alt det der, som vi kan. Ja, og så kan du styre det herfra? Jeg styrer det helt herfra. Det er så stærkt set op. Så det håber vi. Ja. Det lykkes. Og I har jo jeres egen omtændingsrum dernede. Nå. I kælderen, I har fået damerløs. Så I har jeres egen omtændning med også. Nå, fedt. Så status er, at vi er lige ankommet til paddleboxen, og drengene er klar til kamp. Klokken er kun 6:15, så der er stadig lige 3 kvarter til, vi skal spille. Så lige nu der er der alle folk er mødt op. De er i gang med at gøre banerne klar med kamera og med det hele. Vi som tilskuere, vi skal lige have noget mad. Og ellers så er der taktikmøde lige om lidt ovenpå, og så lad os bare se, hvad kampen ender. Har jeg mere at sige? Jeg har ikke mere at sige. Fedt. Nok for mig. Nu til noget andet. Klar, mand. Jeg må ikke lukke ind. Må du komme derind? Tak. Nå, det er dig, der siger. Ja, det er hej. Så, du var lige lås. Det har jeg gjort. Rolig, Jan. Rolig. So yeah, Ruben and I will play the first match because he needs to play the first match as the rule. But then what we were thinking on the car driving here is should we maybe put you as the third and then Raul and Mats as the second, because last year they did that. Last time I played for boxing and Finsen, he in all the matches. Yeah, he tried to. Me and August in the first, August 11th and Sigurd in the third, in all the important matches. But I don't know if he will change it for this season, or if he just will do it the same in the same way. But we cannot guess. Doesn't matter the same. If they change or nothing. But Finland is not stupid. Yeah. Claro, pero normalmente yo no estoy. Ellos saben que yo estoy. Vi får også noget, tænker du? Hvad tænker du? Jeg tænker, at de stiller et dårligt op i toeren. Jeg ved ikke. Mm. Det ville være mit bud, men det er jo... Ja. Det satser vi på det. Flip a coin. Yes. Should we take Raoul and Maximilian second? What do you think? I don't know. Yes. Yeah. Yes. We think third. That's a good idea. Yeah. I would do that. Okay. If you ask me and I have only my opinion, I would do that. And obviously we are a team. And you're not playing. And you're the captain. Come establish normal play skills. Okay. You never play. Let's see. Okay. Det er så Vincent. Er vi klar til i dag? Ja. Ja? Og spændt? Ikke nervøs, men spændt, det er nok det rigtige ord. Ja? Ja. Det er jo hjemmebane. Det er vi. Ja? Det får I lov at mærke. Ja? Det tror jeg på. Vi har også prøvet sådan line up med de 4 folk, der sidder derovre. Det er jo meget stærkt, ja. Synes jeg. Ja. Hvad er forventningerne? Åh, der er ingen tvivl om, at I, altså, uden pulsen, når jeg har jer som kæmpe favorit. Ja. I har forsamlet et godt hold og har et rigtig godt miljø i Aarhus. Men vi har aldrig prøvet ikke at være til Final Four, og I har aldrig prøvet at være til Final Four. Ja. Og vi har ikke tænkt os, at det er jer, der skal bryde vores team. Det vil vi glæde os til. Hvor findes den? Goddag, mand.
Hej, Sanja. Muy bien. Very much. How is it with such big crowd here? Yeah, it's a lot of ultras, eh? Yeah? Yeah. But it's good. It's a good atmosphere? Yeah. Yeah. It's more the family or something like that. Exactly. Yeah. But you like it? Yeah, of course. Well, it's a lot of pressure. Yeah. Yeah. But it's good, yeah. It's good, you like it? Yeah, I like it. Yeah. I play under pressure. Yeah, yeah, sure, sure, sure. I compete for that. You compete for that? Okay, yeah, that's nice. That's the kind of matches we like to play. Yeah. Exactly. Yeah. And you didn't sweat before, but now you're sweating. What? Earlier today you didn't sweat, but now you're sweating. Yeah, yeah, no. Like, no. Pablo only 1 meter. Yeah, yeah, yeah. On the court, yeah. Only 1 meter. And covering 20% of the court, then he's taking the 80. Yeah. That's the deal we have. Yes, that's perfect. Okay, let's go. Yeah. That's all. First round. Oi, oi, oi. Good job, boys, for there. Good job. Okay, guys, so, okay. Grab some food, snacks, and water. Now, just we have, I think, two options. The one we were talking before. Go with Matsenil Billy, Ruben and Emil, and Raul and I, and we try to beat them 6-0, and we go home. Or we can a little bit like secure playing Ruben and Billy, even it's like in the second or third couple, and then I think we will secure for sure 1 point that is giving us the victory. But I think we still need to. The first is better, no? Or you prefer the second? You and me, or yeah, you and this one. No, but not for all chairs because the third couples are more competitive. Yeah, but only one. Now we can do whatever we want. Yeah, now you don't need to play you like the first, the best player. Yeah, okay. Yeah, but we can decide. They can do the same. Yeah, yeah, you can do the same. I think, in my opinion, I think we need to go for the with the lineup. Billy, we agree. Yeah, me and Ron, Billy, Massimilio, and Oli. I was just like, you know, asking you, what do you think? But think because we were talking about if it's 3-0, we were... Yeah. So first, they will play second, obviously. Third. Let's do it? Yeah. So, perfect. So what? Yeah. First round? First? Yeah. Second? Third? Yeah. Let's do it. Yeah. Let's do it. Billy, Basimil, second. Oh. Now it's time for the camera. Damn. Oh, the gym guys! You will see this amazing body in Padel Augusto stories. This is sponsored by Gas Station. Okay, Gas Station. Okay, so just so you know, guys. So now. Okay, så PT, der er i gang med anden runde derinde. Vi vandt første 3-0, som sagt, og det ser lidt svært ud for os som udebanehold. På centerkort, der har vi Ruben og Emil Lilleøre mod Mads Elholm og Christoffer Jørgensen. Og den står 5-2 til de andre lige PT. Så ikke så godt i første sæt.
anden kamp, der har vi Willy og Maximil mod Emil Ockels og Alexander Moser. Og der har vi tabt første sæt. Og så tredje kamp, der har vi Pablo og Raul mod Alex Laugesen og Rasmus Ockels. Og der tror jeg, vi vandt første sæt. Så den ser lidt tof ud. Der er ikke noget, der er vundet endnu. Der er ikke noget, der er afgjort endnu. Vi kan stadig nå 6-0. Vi kan også nå 3-3. Vi kan nå 4-2. 5-2. Nej, det kan vi ikke. Nå, et eller andet. Men ja, lad os se, hvad der sker. Det er meget spændende. Break them back. Ja, den der break them back. Godt. Nej. Jo, vi vandt. Hamburger. Good job, my friend. Yeah, thank you. Let's go to the court. Let's go to the court. Stjæl gerne. Okay, no, don't, hey, don't break him, man. Don't break. Meget på bare. Altså ikke at være farlig, men bare så folk kommer. Where? There. But the there. Pablo can have. Yeah, I can. Carry Pablo. Are in new gym season. Well done, boys. Why not? Kan vi lige hurtigt få rimelig hurtig opsummering? Nej, prøv at høre, ved du hvad? Vi tager til boksen her i en godt setup med masser af lir og masser af liv udenfor. De gør det fandme godt hernede. Fed omklædningsrum til udhold og her vand. Den er tømt nu, men det så godt ud. Men det så fedt ud. Ja. Det kan de hernede, det skal de have. Selve kampen, jamen, vi vinder 5-1, så er jeg top tilfreds, og jeg synes, at spillerne performede rigtig, rigtig fint. Der var nogle bum undervejs, men det er ikke alle hold, der tager til boksen og vinder 5-1. Vi har også et stærkt hold. Helt fint med det, og helt fair. Så 5-1 er vel også på sin plads. Men alligevel, udebane, det er aldrig let at spille på en udebane, hvor hjemmehold kender alle hjørner og lys og alt det her. Så 5-1, det er fandme en god sejr. Så det ser godt ud nu. Det gør det. Er super positivt. Det er positivt. Og nummer 1 i ligaen, tænker jeg? Ja, det må vi være nu. Ja. Så ja, det er en god sæson, vi har gang i. Ja, fedt. Ellers godt siger. Det er far synd, det der. Ej. Prøv at se frisyren. Prøv at se, nu kommer han ind med. Ej. Til Jan. Ej. Tak. Der er ikke flere fadet. Jo, men der var den der pilsner klassik, og rigtig alkoholik, når drikker pilsner og klassik. Men der er blodspark. Hvad sidste? Ja, tusind tak. Så du har albanik i? Ellers tak. Sejr. Du startede vloggen, du sluttede vloggen. Hvad har du at sige til dagen? Fin præstation af gulderne i dag. Ja? Anden runde synes jeg begyndte at blive lidt for spændende. Især på centerkort. En kamp, jeg mener, der på papiret skal lukkes lidt hurtigere. Maria! Ja? Men fair play til de gamle gutter. Maria! De gør det sgu godt. Ja? Ja. Hvis jeg ikke får et skud ud fra vandbæger og, yes. Og skud til skuddet over. Jeg kan gerne byde ind, men han laver den helt dyr. Han kommer jo, min gamle ven Stisen, han kommer jo i paddelsko ind til runderne offentliggjort, så træder han ud af paddelskoene og over i civilsko. Der prøver han at snyde mig, men han ikke ved det, at jeg glemte at slukke kameraet i går, så jeg så hele deres træning i går, så jeg havde lurt, han ikke spillet. Kæmpe fejl, han laver. Det er, ikke det er simpelthen en rookie mistake. En kæmpe rookie mistake. Oh wow, oh wow. Wow. Ja, det er faktisk vildt nok, at I kunne se det, fordi jeg tror ikke, at nogen har sat ned på i går, faktisk. Ved du godt, hvorfor Dortmund ikke trænede ned på Bernabeu i går? Det er spioner. Det må jeg i års i går. Det virker da altså ikke. Jeg plejer altid at sætte styr på. Er det Mads Bang, vi har haft en bygning, eller hvad? Jeg skal ikke have. Jeg får den sidste her. Ja, bror. Hvornår du bliver styrt? Det forsøger simpelthen ikke. Ja, du tager det også skrald. Nej. Ja, det tænker jeg også lige på. Min gode ven Stisen. Jeg tager alle smash der, det går mig ikke først. Det var det for i dag. Det var en fed sejr til Halbal Aarhus over boksen. Boksen spillede fantastisk. Det var virkelig underholdende og god paddle i dag. Måske også lidt mere udfordrende, end vi regnede med.
vi vinder 5-1 til et godt boxenhold. Der er faktisk mange to nøglespillere, så virkelig imponerende. Men ja, det var det. Klokken den er lidt over 10 nu, vi skal tilbage til Aarhus. Og så par arbejde igen i morgen. Så vi ser, at vi kommer med. Men tak fordi I fulgte med. Ses næste gang.